Velkommen tilbage til endnu en video med Raven her, og i dag så skal vi sådan grind lidt videre måske. Jeg aner det faktisk ikke, men og Kitsune kommer faktisk, og det bliver sådan meget spændende, synes jeg, fordi jeg vil så gerne have Kitsune Food, og ja, den kommer måske, jeg aner faktisk ikke, hvornår den kommer, men den kommer snart. Det bliver ret crazy i hvert fald. Så lad os se om vi kan gå ud i havet lige og se, hvad vi kan finde. Måske også klare nogle raids, måske, så vi kan få nogle ekstra monies eller sådan noget. Jeg tænker faktisk, at jeg smutter ud i havet, fordi... Så ja. Yeah. Jeg tænker, at jeg går ud i havet nu. Så går jeg hen til... jeg kan faktisk ikke huske, hvor det er henne egentlig. Men jeg vil i hvert fald gerne hen i havet, tror jeg. Så jeg lige kan se, hvor den der. Jeg kan se den derovre. Den der floating turtle ting, den derovre. Ja, og alle sammen, jer som har set mine videoer, jeg er bare glad for at se dem, og ja. Yeah. Og jeg har i hvert fald brugt sådan, så jeg har sådan en rigtig højt level, og ja, det har taget mig 2 år for at nå til det her. Bare for at underholde jer, så vi ligesom kan gøre det sammen. Så ja, om at gøre, jeg ved det. Forkert båd. Så i dag, så skal vi i hvert fald ud måske klare en raid eller sådan noget. Jeg ved det ikke. Det er lidt dagens handling er nok bare, at vi bare skal klare nogle raids, så jeg kan i hvert fald få lidt mere frags, fordi jeg vil gerne have Doe, og Awaken Doe, og have Electric Claw, jeg aner det ikke. Men jeg vil så gerne have Electric Claw, og den koster så 3 mil og 5.000 frags, så det... Ja, så det bliver sgu svært. Men ja. Så nu skal vi hen og klare de her raids der. Jeg har godt solo en flame raid selv, men... Altså, hvis der er nogen der allerede, så skal jeg nok holde mig væk fra dem, fordi altså... Ja. Hey, nej, det er min båd. Giv mig min båd. Giv mig min båd. Jeg vil gerne hen til min båd. Okay, hvorfor er det egentlig kanoner på sig? Det aner jeg ikke. Måske er det bare en ny, eller jeg kan ikke huske det. Ja, jeg går nu. Skal jeg vel op og holde den flame raid. Giv mig de bones. Ah, 10 minutter. 10 times NCP. Nå, okay. Rip. Nå, jeg kunne desværre ikke komme med i den raid der. Nå. Så laver jeg det mindste bare min arm raid, så. Det er i hvert fald bare... Spike fruit. Normal. Flame. Perfekt. Microchip. Sådan. Har det mindste Awaken booter, så der sker ikke noget. Okay. Framerate er easy, men... Framerates er meget easy. Så ja. Og jeg tænker i hvert fald, når jeg får færdig med den her raid, jeg skal i hvert fald skynde mig at være færdig med den, for jeg vil gerne have den færdig så hurtigt som muligt. Jeg bliver presset her.
de skader mig ikke så meget, så det er fint. Brugte det mindste evigt nu på den der ø der, så det er rigtig tid. Ja. Og jeg tænker i hvert fald skipper det her, når jeg jeg tror i hvert fald, at jeg skipper det her indtil vi er færdige med den her raid, så I ser mig ikke klare den her raid. Der kommer bold. Særlig presset, fordi der er sådan... Ja, de er rigtig nemme. Så får jeg i hvert fald også noget mastery på min electric imens. Plus så får jeg i hvert fald også nogle monies. Det kan man altid bruge. Oh yeah. Hvis jeg også bare bruger 1 minut på hver ø, så er jeg fint. Kommer også en fire enemy der. Jeg tror ikke med bossøen, så kommer jeg måske til at bruge 5. Jeg aner det ikke. Jeg er slet ikke så særlig presset lige nu. Jeg har kun sådan 6 enemies, der presser mig. Jeg tror jeg har dræbt flere enemies, der har presset mig før. Og I må også gerne subscribe til min søster. Hun har også en kanal. Den hedder Luna Dixie Moon uden mellemrum. Så ja, I må gerne subscribe til hende også. Det vil gøre mig glad, hvis I gør det. Jeg synes både piger og drenge skal have en chance for at være YouTuber. Så det er ikke kun af det ene køn. Ja, jeg bliver ikke så særlig presset lige nu. 4 enemies på mig, det er ingenting. Ja, jeg bliver lidt presset her nu. Psych. Okay, jeg er ikke så særlig presset lige. What the f... Okay, hvorfor bliver det ved med at sådan stunde mig? Det er irriterende. Easy, sådan der. Okay, så ja. Nu skal vi i hvert fald hen og dræbe bossen nu, fordi min taktik er altid at stå her i vandet. Og når bossen er død, så skal jeg rykke op på land. Det er min taktik. Eller faktisk så, min normale taktik, det er bare at stå ned i vandet. Fordi, altså, og nu skal jeg bare flytte mig. Nej, det gør også, han bruger ikke sit fire attack på mig. Det gør han ikke. Ja, når han bruger det kæmpe så ildkugle, så skal jeg nok løbe. Oh god! Ja, hvis I hvert fald får Flame Awaken den, så bliver det i hvert fald sådan der, I får Flame. Jeg er lidt low her, men jeg kan i hvert fald godt klare den her. Ja, bossen er i hvert fald nede på halvliv nu. 100.000 damage. Mit damage er gået fuldkommen overcharge lige nu. Oh my god! Det er det, jeg havde ved flame raids. Og pludselig er jeg også rigtig low, men jeg tror i hvert fald, hvis han bruger hans mega attack, så tror jeg er færdig.
Jeg vil bare ønske, hvis jeg havde instinkt lige nu. Oh! Stå op, bare stå her, bare stå op. Bare rush. Oh! Det er fint. Jeg tror, det er de to sidste enemies, og så tror jeg er færdig med raiden. Så ja. Kom nu, stå lidt hurtigere. Boom! Og det tænker jeg, at det var videoen. Vi ses.